Get ready to be famous. Jamen, velkommen til vloggen. Vi er hjemme hos Ellen der, for at skulle streame med ham der og den her. Og, kan lige hurtigt zoome der lidt mere, altså. De ser så frækt, når der bare er en hel armbevægelse, der bare kører. Jeg kan også streame med mig. Jeg er også med. Eller hvad? Jeg er ikke med. Nå, vi er i gang med at sætte noget stream op på skærmen der. Ja, det er fucking pisse, det gider ikke. Ikke så meget gang med det i hvert fald. Til i morgen, fordi der skal vi streame på to kanaler samtidig på min YouTube. Med og noget vand. Yep. Med noget vand. Bare vand. Ja, vand. Bare meget dyr vand. Nå, det synes du alligevel. Ja. Og så på hans Twitch-kanal. Så det er lækkert. Og det bliver fra... Min nye Twitch-kanal ovenkøbet. Ja, din nye Twitch-kanal. Ja. Hvorfor er det, at jeg zoomer så meget? Det er fordi, du godt kan lide at skrue på den der. Åbenbart. Jeg tænker i hvert fald bare lige, at vi starter streamen. Starter vloggen nu. Hey, vlog. Fordi, fordi, hvorfor ikke? Og, ja, hvorfor ikke? Ja, og så tænkte vi på... Det er ja, det er hun sagde. Kan I lide min bums? Uff. Nej, fuck dig. Det er vokkvist. Ja, jeg tror, vi vender tilbage om lidt, når der sker noget mere interessant. Ja. Arh, siger du ikke, hvad fanden er det for noget at sige, at vi ikke er interessante, mand? Der sker ikke rigtig noget lige nu, så... Skal vi begynde at gå i blå havn, eller hvad? Det lyder faktisk som en rigtig god idé. men der er ikke rigtig meget at se, jo. Der er helt mørkt, så vi kan ikke se her. Nå, nu sparker jeg til min taske, det er ikke så smart. Nå, vi vender tilbage om lidt. Ellen, det der, det er usundt for dig, det ved du også godt. Så skal vi sætte kamera, man ikke op. Velkommen til nyhederne. Jeg gør noget for contents skyld. Okay. How to do content. Det er bare kolde ud. Hvad? Ikke noget, vi laver bare kolde til den. Ja. Velkommen til Patricks workout. Hvad? How to be as fit as Patrick. Ja, jeg filmer lidt Patrick. Ja. Først så laver jeg den her. Okay. Og så. Og så ligger du og sover. Det er den, jeg kender. Det er så... Åh, for helvede. Det er så... Er arbejde. Det er det, den jeg kalder lay on the floor. Hvis du gør det, ligger jeg fucking slår dig ihjel. og så laver vi rulleteknikken, og så... Så lægger vi os på ryggen, og så... For fanden er mine ben her? Og så sover vi. Så går det altså... Jeg begyndte sgu da fucking sidde af det lort her. Ja, du kunne fucking godt glemme det. I'm gonna fucking beat you with fucking burger. Ja. Ja. Det ved jeg ikke, hvor vi ellers der bor. Nu står kanten bare der sådan helt, what the fuck er de derude? Ja, konten lige her og kigge på min bums. Den er her. Nej, det er her. Jeg vil lige filme med, jeg vil filme mig selv. Hey, vloggen. Magnus. Hey, hvad? Lavrampen. Hvad? Lavrampen? Ja! You know content when everybody is silent. Bindende. Nej. Patrick, kom her. Det er bums. Hvad? Hej. Hey, vloggen. Jeg kan ikke se, om der er vi begge to in-frame, men det tror jeg. Du skal bare... Hold over, hvad er den her skærm rundt? Hey, vloggen. Jeg vil hellere filme mig selv. Nej, så gør det. Jeg forstår til det lort her. Hvad laver du? Jeg kan ikke se dig. Høj. Nå da, så kan man ikke se dig. Fucking helvede, hvad? Hvor bliver den af? Hvor bliver den af? Hvor er det væk? Der var en fod. Det var ikke noget sagt. Film bare for før. Oh shit. Ej, se, det er simpelthen det sygeste meme, der jeg elsker den her gør. Jeg er bare min egen. Mhm.
Han er her stadig væk. Nå. God damn it. Fuck this shit her, man. Ej, det er hårdt at være content creator. Eller, det er ikke mig, der er creatoren. Nej, men det er faktisk... Nå, ja. Nu er jeg lige om at snakke, men det er rent faktisk meget... Det siger, det er svært at være content creator, ikke? Selvom det ikke er mig, der er ham, der smider content ud, men det er mig, der er creatoren. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige her, men det er rent faktisk rigtig hårdt at... Hvad får jeg sin respekt, jeg synes på Jesus Christ, man. Ej. Så siger du ej, og så ligger vi der på din fucking flade røg, og ikke laver en skid for at hjælpe Magnus, ikke? Men det, der er en anden streamer, der har skrevet sig mere privat. Corey? Nej. Ja. Det er sådan, som Corey ikke kan lide. Nå, ham. Nå. Er det mig? Nej, men... Se, du, jeg er ved at få pustet for at lave meget kæmper. Ja, ja. Her, værsgo. Du kan ikke være en kæmper, men du kan være en kæmper kvinde. Nej. Ingen sexistisk her. Nej. Nå, ja. Ja. Ingen content for dig. Magnus, så er vel ikke content for helvede, mand. Du er så... Oppen som 101. Content. 101. Jamen, jeg er akavet og sådan noget. Det er spyser bare, det er bare, altså akavet, det er bare stillet, det er bare. Det siger jo content. Mhm. Ja, mhm. Ja, så står vi her. Ja, i den. Yes. Magnus, vi må jo gå ud. Nej. Så måske ikke godt ud. Hvad er det, jeg altid siger, det er fucking fuck. Måske bare kan du bare lige lidt bæring, det er sådan noget. Ja, det skal du. Spillet hele dagen. Det magtede det ikke. Godt. Hey, hvis jeg kan du grue skæg, det kan jeg ikke. Ja. Er du klar over irriterende, det her skæg? Nej. Det er sådan, altså, det krasser lidt klør. Sådan, hvis dem har en eller anden jakke, eller sådan noget, der kører op der, så krasser det stikker og alt muligt. Hvis dem sidder sådan der i timen, så krasser det. Det er pisse irriterende. Så skal du være med at sidde sådan, at du skal sidde på den mæg, og sådan lige du er interesseret. Jamen, det gør jeg også, men altså, man sidder sådan typisk sådan, noget, sådan her, når man så følger med i timen, og så krasser det sådan. Fuck. Ja. Jeg kan ikke så langt nok ind. Oj. How to make infinite power. Det gør jeg, ja. Infinite power. Ja, der var ikke noget strøm i det. Det er den selv. Men har du hårdt fiske? Det er en samme ledning. Ja, det er lige meget. Jeg ved aldrig. Jo, det kom. Der var godt nok meget inden den der bog. Det er skam, det der. Jeg kom med penge tilbage. Ja. Vi er trætte. Vi er desperat efter content. Du er helt skrækket. Alle mor skulle væk os 2 timer før. Det var ikke min skyld. Jo, det var. Det var du gør, der snakkes. Jamen, det er, altså, jeg kunne ikke sove længere. Hvad? Og så skulle jeg også have heller ikke sove, eller hvad? Hvad fanden? Ha. I wanna know. Fuck a bitch. Hvor fanden tror du, der er den her skærm der? Det er sgu ikke, fordi du skal sidde i gloden til den der sorte eller hvad? Hvordan virker det her? Hvad er det fint? Sleep is for the weak, er det vist ikke rigtigt. Du kan bare kigge på displayet, så kan du se, at der er sådan en timer oppe i toppen. Til op. Hvor langt har det været i gang? 2 minutter. Er det sådan 2 timer? Måske 2 dage, måske? Oh, nej, det er ikke så skulle jeg være lige. Du skal holde den lige, Ellen. Husk det, holde den lige. Hvad for noget? Hvorfor har I en hund med sterilis på ryggen? Det ved jeg ikke, den var der. Ja, har du ikke sådan en? Nej. Den var der, da vi fandt. Er det nu, eller hvad? Vlog Ellen here, let's go. Fuck det. Det var jo bare min ledning ud, hvad det er for noget. Bums. Vlog. Jeg var sådan en komme, ja. Jeg lige for at sige, vi lukker Q&A uden noget spørgsmål. Ja, det er fandt fuck, men tror jeg kan du løbe op, mand. Så ja. Tak, det er der. Helt blot igen. Ja, vi er på vej hen til Rema for at skulle købe lidt ind til den her truk. Stream. Yeah. Ja.
Så nu får jeg en fin dag, og så nu bliver jeg kørt ned. Hvad lige skulle have foretaget. Ikke bedt for the real. Jeg er så meget lukken, Paul. Det var virkelig antiklamatisk, fordi den drejede faktisk. Jeg var ved at blive kørt ned. Ja. Storytime. Ja, storytime, ja. Så, nu er det mig, der er YouTuber, ikke også? Holder meget tæt på de der ting. Hvad for noget? Det er bare ulempe, hvis man har en bogtag, bror jeg. Hvad så er bogtag? Magnus Fold Jensen her. Så du skal ikke være blogger? Nej, jeg skal fandme faktisk ikke være blogger. Det har sgu heller ikke tid til. Der skulle ja, det er rigtigt. Jeg ved ikke, du kan godt lave sådan nogle... så kan du lave en dag på havet. En dag på havet? Nu filmer jeg altså bare vejen, ikke også? Sådan der. Lav lige en timelapse over, hvor vi går. Så prøv at holde den her. Den er tung. Han er væk, han er væk, han er væk. Han er væk. Det er det. Ah, vi ses. Jeg fik lavet flingene her. Hvad? Jeg fik lavet flingene. Det er en plade, ikke? Ah, du troede lige, jeg gjorde det, hva'? Ja, min snapper er gået op. Det er fedt med snap. Er det tung, Allen? Er det tung? Ja, er det tung? Okay. Altså, jeg er hurtigere oppe og hurtigere nede. Jeg render rundt med kamera. Så er 6.000 kroner. Ja. Prøv lige, så kan vi lige snakke om, at gå længe sådan et spil af os to. Kram et træ, for det er rigtig godt. Sådan mindfulness. Ja. Bare kram den. Bliv et med naturen. Jeg ved godt, vi lige er i bygningsområdet, men det er sådan andet. Jamen, der, sådan der, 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 der lige, er baggrunden. Det skov baggrunden. Og så lige give en lille kys eller et eller andet. Det kunne jeg ikke. En lille kys eller andet. Lige give en bitte klap eller sådan noget. Godt. Det er ikke godt. Altid være en med naturen. Patrick, ja. Du køber ikke kip. Fordi det kan vi snakke om. Det gør, at de står til en 10, ikke? Men det er 125 grams, og så de her chips, de står til 11 kroner, og de er 175 gram. Hvis du går op med matematikken, så kan du hurtigt regne ud af, det er dumt at købe kip chips, fordi det spilder penge. Så det er fucking dyr. Men det ved jeg godt, det ved jeg ikke sådan noget om over Sjælland, fordi I er fucking ligeglade, ikke? Jo, det ved vi nok godt noget. Chips smager bedre. Det er faktisk uenig. Ja, det er rigtigt for så. Og det er fordi prisen er helt anderledes. Hvor du får sidst, ikke? For mig der er det ikke det helt prisen, men ja. Det prisen, eller hvad? Hvad? Det smager det anderledes på grund af prisen. Altså gratis smager altid bedst. Sådan er det bare. Så jo billigere det er, jo bedre må det altså smage. Wanna see my cock? Peekaboo. Vi kommer tilbage til huset. Så jeg får Jesper. Og så sidder jeg Mr. Beast. Det er misforlige, vi ikke engang fucking skal lave. Mhm. Enten er jeg ikke, hun er ude og finde noget hængsel. Men hun kommer der, hun kommer med glas. Vi venter bare på at kunne gøre med den fucking drukstream der. Hey Marius, prøv lige at åbne den her. Ja. Kom lidt. Hold det kameraet. Ellen, hold kameraet, jeg fælder fingre. Hvad er jeg? Så er det jo skabt, at han er roligt også. Så skal er man lige sådan rigtig gentleman starter med alle andre end sig selv. Hey, nej, fuck den optager nu. Hej, vloggen. Det er der, der må godt lige klippe ud, okay? Det gør jeg ikke. Magnus er vim og fuld. Jeg vil ikke... Jeg har det underligt. Altså, det er, altså, jeg vil sige, den mængde, jeg har drukket her til aften, det er... Ikke meget. Nej, det er ikke særlig meget. Jeg har haft drukket mere før, men alligevel så har jeg svimmel. Jeg har det underligt.
Eller en mærkelig grund. Jeg ved ikke, om jeg bare får for lidt drikke i løbet af dagen, og så bare står det hårdere. Jeg ved sgu ikke. Hvad hedder det? Stream den blev refart. Jeg vil sige, kommer til at sige bedre end forventet. Ja, fordi at... ja. den blev bedre end forventet, fordi at jeg ikke streamede et halvt år, så jeg rendte ikke med, når nogen var kommet ind, så det var okay. Men den lød sådan lidt hurtigt, fordi der ikke skete rigtig noget, og der er ingen, der rigtig gad at være med på talkstream, men hvad kan man sige? Shit happens. Ja. Jeg elsker bare ikke se min bums i det der billede her, det er bare... Ja. Altså jeg fik en sub mere, Patrick han fik 4 followers mere. Ja. Så hvis Oliver Danielsen han ser med, så tak for din sub. Okay. Så pris på. Ja. Åh, undskyld, jeg er afbrudt. Hvad siger du? Hvad siger? Ja, jeg siger bare, at jeg glemte at logge ud fra Streamlabs og YouTube, så det vil sige, at enden ville faktisk kunne hacke mig og kunne lægge ting ud på min. Åh, nu! Begynde at streame fra din kæmpe stor kanal, eller hvad? 167 subs. PewDiePie-kanalen, lidt sko. Lige nu, der ligger vi på 167. Så stay proud, boys. Ja. Det har aldrig været højere. Let's go. Nej, ikke på den måde høj. Jeg har aldrig været, haft flere subs, end jeg har nu. Jeg har så heller ikke aldrig været mere aktiv, end jeg er nu, så... det er okay. Så det hænger måske også meget godt sammen. Oj, vi er gang med at fange en... Havbror. Ja. Vi vil se. Jeg måske redigere det, altså, og se, og bare tænke, hvad i alverden var det, jeg lavede. Det ved jeg ikke. Skal vi ikke have pizza, eller skal vi bare sidde her? Hvor vil den der fucking pizza af kongen ud? Hvad er klokken? Har de lukket hunden? Ja, klokken er snart 10. Ja, okay. Det er, ja. Vi får ikke mad i aften. Vi er turneret til Patti Seaweed, sådan en mad. Også til Magnus fra Jensen 32. Ja. We need them foods. I kan bare finde, jeg har en playlist live gaming, der kan I bare finde en eller anden tilfældig livestream, så vil I kunne få fat i min stream app, så vil I kunne donere til mig. Du slutter bare lige til helt mere seriøst level nu. Det var en joke. Så vil lad være med at donere. Lad være med at donere. Ikke lidt, Patrick. Det er sjovt, det plejer til at være den meget rundt. Det skal heller ikke donere til Patrick heller. Nej, lad være med det. Jeg har penge nok. Ja, han har rigtig med penge. Det er mig, der har brug for pengene. Det vil jeg blive lidt på. Har du brug, Ivar? Det var helt sløret for mig. Okay, prøv lige. Hvad fanden er det med, jeg tog i kraften med blimmer og bulle, mand? Jeg har det ikke godt, når jeg står op, kan jeg mærke. Men vi skal bare på. Du så godt på mikrobølgen over det. Jeg er dernede oppe i køkken. Jeg går med bare roligt. Det er godt. Jeg kan slet ikke lide. Skal du være kameramand? Hvor er jeg? Hvis jeg holder det kameraet, så fucking taber jeg. Okay, jeg holder det selv, så. Så, nu smutter vi op og popper frem på. Jeg skal prøve med, ikke? Sådan der. Okay, skidt vej. Den er fyldt. Arh, for filer, den er varmt. Au. Skal du holde kamera? Ja, du fylder i. Det er overhovedet ikke færdigt lavet. Hvad er det der? Den der ikke. Der er fucking mange kerner i det lort her. Hold nu, flere popcorn på sådan her. Jamen, så begynder det sådan at være sort og alt muligt, så kan jeg give det længere tid. Er du racist nu? Nej. Han brændte det. What's up, it's your boy. Pelle T-Wee, let's go. This is my house tour. Man kan ikke se dig. Åh, man kan godt lige se en silhouette af dig. Hej. Hun har stoppet filmen, hvad fuck? Hun er... Vi kommer til at sætte os på dig. Ja, hun sover. Ellen, vi kommer til at sætte os på dig. Hallo. Ellen. Ellen. Ellen, vi går så dårligt til det her. Hun er vågen. Ellen. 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 Hallo. Ellen, flyt dig. Sæt dig op. Hvorfor har du stoppet at finde noget? Ellen, kom nu. Sæt dig op for helvede. Jo, kom så. Sæt dig op. Ej, hvorfor? Jamen, så rejser vi dig op. Ja, se. Tak, Magnus. Sådan. Hvorfor kunne du ikke se, hvis du er træt? Jeg kan ikke holde balancen. Det er når Patrick bare lægger sig ned, og Ellen så siger, at dem, der ligger på jorden, må man træde på.
Ja, jeg står nærmest bare på. Du står bare på min ryg, så jeg ligger. Du ser på, at du står bare andre knogler i min ryg, så lige nu. Ja, det var ikke så godt. Jeg får fuldt til at holde balance. Wow, jeg stod faktisk oven på den der gang. Du skal jo på navnet, så er det hans tur. Nu sætter jeg mig fandme fuck ned. Åh, man ligger godt her. Åh, bror. Så, eller nu er det fucking din tur til at stå på ham. How's it going, boy? How's it going? Åh, jeg tror ikke, jeg kan løfte mig selv med hende. Det er ikke fordi, det er så slemt, men jeg tror bare ikke, kan. Det kan jeg ikke. What? Det kan jeg ikke. Fuck. Det kan jeg ikke. You go, girl. Det kan jeg ikke. What's up, my dude? Hvad med de 6 kilo der? Kan du tage dem, hva'? Ja, det burde jeg gøre godt, men jeg kan ikke sætte dig selv på ryggen. Hvor betyder vi hjemme, my dude? Jeg kan jo løfte jer, eller hvad? Prøv at, jeg vil gerne se dig have mig på ryggen. Du kan ikke engang løfte dig selv, så hvordan skulle du ikke kunne fatte på det? Ellen, så tag mig på ryggen, er du klar? Nej. Jeg er den, der vejer mest, så... Ja. Jeg er også den der yngste, altså. Hvad fanden er det for noget? Du er så tyk, jeg er. Skal vi se her, hvordan... Hvad gør den her linse egentlig, den her herude? Det er fokus, men den der pausefokus, og det hjælper ikke noget. Hvis I ikke rigtig kan sådan finde ud af det, ikke? Så er det fordi, jeg scrubber helt vildt og tårlig på den lige nu, ikke? Altså, det er bare ikke en fucking skid. Så er I sgu vågne. Godmorgen. Og så er jeg så også blevet rullet næsten helt op. Så skal vi bare derefter afsted og få Patricks hovedbringer rundt, så han kan komme tilbage til udlandet. Så ja. Så det er det, der kommer til at ske. Hey vloggen. Den er jo gammel, og det er stødt, og det er fjerde år, så det gør det bare 10 gange mere. Ja. Hvad er endestationen for det tog? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er Aalborg, fordi det er sådan... Ja. Så vi lige går ned igennem, og så op, straight up. Okay. Må du gerne filme herinde? Det ved jeg ikke. Nu gør jeg det. Ja. Så jeg slukker bare kameraet, hvis det er. Der er ikke noget. Det er ikke ligesom at se det her. Nej. Ja, det filmer vi jo selv, så... Hey. Sådan der. Yes. Jamen ja, der skal lige nu, der vi ikke finde det tog, Patrick skal med. Vi kan ikke finde det spor, hvor toget skal komme. Okay, der er to tog. Der er til Nivå, et til Aalborg kl. 12. Du må være et af dem, du skal med. Nå, men jeg har den til Aalborg. Den er ikke helt. Ja. Aalborg, der er det spor 8. Hvis det er Nivå, så er det spor 1. Jeg ved ikke, hvad der vil give mest mening. Sporændring til spor 8, ja, okay. Der var næsten med den, så er det spor 8. Så er det ja, ikke der, så er det lige her. Okay, ja, der står også sporændring til spor 8, det giver mere mening. Ja. Så det må være hernede. Ja. Nu ser det ud til, at vi har fundet det spor, vi skal ned på. Nå, Patrick, så må jeg have at sige farvel til vloggen. Farvel for vloggen. Så smutter jyden tog tilbage til uddannet. Så det... Jeg kan ikke se, hvilken vej han gik i toget. Så satte han sig. Han kigger ikke. Patrick! Han kigger bare ikke. Altså, vi står og glor på ham lige nu. Han har sat sig ned. Og han kigger ikke. Nej! Der kører han. Så der gik ind, og han sidder helt dernede nu. Så sad! Ja. Vi stod ude foran, stod an på ham, og han reagerede ikke. Det er selvfølgelig ikke kunne høre os, fordi der var tog, men... Ja. Det er så sad. Ja. Nå, jamen det tror jeg også var det for den her vlog, så... Tak fordi I så med, og hvis I godt kunne lide videoen, må jeg gerne smide like. Hvis I er nye på kanalen, husk at subscribe, så ses vi forhåbentlig i næste video. Så. Hej. Yes.